weekend. Fint besøg i Odense. I morges landede Bob Dylans fly i Odense Lufthavn, men den pressesky superstjerne var ikke til at se, da vores fotograf var i lufthavnen for at tage imod ham. Tidligt i morges ankom flyet med Bob Dylan og band, men kendt for sin presseskyhed, viste der sig ingen Bob Dylan i egen person. Bob Dylan er gennem alle årene, helt fra 1961, der har han været kendt som en mand, som fuldstændig selv sætter sin dagsorden. Jeg ved ikke, om han er skyg. Han er i hvert fald fuldstændig sikker på, at hvis han ikke er interesseret i offentlighed, så får han heller ikke offentlighed. Så der er ingen, der på noget tidspunkt kommer i nærkontakt med ham? Altså, det forventer vi ikke. Jeg tror, at han som person er tilnærmelig nok, men altså, som sagt, så er der bygget en verden op omkring ham, og den tror jeg da ikke, jeg kommer ind i. Bob Dylan, der her får tildelt ærestitlen i Skotland som Doctor of Music i 2004, spillede sidst på Fyn til Midtfyns Festival i 1991. Og der er store forventninger fra koncertbureauets side til morgendagens koncert, der bliver holdt her i Arena Fyn. Den mest spændende aftale, det var overhovedet at få i stand, at vi kunne lave koncert med Bob Dylan. Det er vi enormt stolte over. Vi glæder os helt enormt til det. Lige siden 1961 har Bob Dylan været et af de mest markante musikere i rockverdenen, og siden 1987 har han verdensturneret non-stop. I 1987 der besluttede han, at det han var her for, det var at turnere og spille rockmusik for hele verden. Og så startede han noget, som han kaldte The Never Ending Tour. Fra 1987 har han været på landevejen hele tiden og arbejder som musiker, som kunstner, som gøjler, kan man måske næsten sige. De fynske nyheder. Vi slutter med flere billeder fra Odense Lufthavn, hvor Bob Dylan altså landede tidligt i morges. Vi er her igen om et par timer, når klokken bliver 22:20 på gensyn.